Roskilde Damradio har startet en medieskole, der specielt henvender sig til interesserede uden arbejde. Medieskolens musikoptagelser vil efter endt redigeringer blive sendt i selve Damradioen. Der blev arbejdet ihærdigt med det nye udstyr, der ville have vejen forbi. Vi har valgt at indkøbe udstyr til det her projekt i 16 spor, fordi der er et meget stort krav, som man faktisk ikke rigtig kan honorere ordentligt, hvis man skal optage musik og mixe alle instrumenter og stemmer på én gang på optagestedet i selve situationen, hvor musikken spiller foran et publikum. Så derfor har vi købt 16 spor studie, således at saxofon, hvis det nu er det, vi har en optagelse her fra sidste uge med John Tikaj, saxofon ligger på sit eget spor på et lydbånd, og bækkener på sit eget spor, adskilt fra saxofonen, og så fremdeles med alle samtlige lyde i det orkester. Det vil så, eller vil det så rent praktisk sige, at der skal sættes separate mikrofoner op ved hvert enkelt instrument? Ja, det er faktisk det, som det meste af opstillingstiden går med, at sætte op til 16-17 mikrofoner op foran bas, foran hele trommesættet, tam-tam og saxofon, andre vokalsangere og alle lydgivere skal der sættes mikrofoner op. Der er også elektriske instrumenter, hvor vi så har et spor med keyboard eller med elpiano, hvad det nu kan være. De 16 spor, er det en tilfældighed, eller hvad med en 17-spors båndoptager eller en 13-spors båndoptager? Ja, altså man har i udviklingen af lydstudier, der har man startet helt fra en kanal i tidens morgen, og så til stereo 2 kanaler, så har man haft 4, 8, og så er det gået med den tabel op 16, 24, og man har også højere antal spor, man kobler maskiner sammen. Men her har vi altså valgt 16 spor. Vi tænkte i starten på 8 spor, men man kommer meget hurtigt i mangel med spor, hvis man skal optage stereo også. Og det er det, vi gør i det her projekt også. Erik Kofod, udstyret skal bruges i Damradioens nye medieskole. Hvad er en medieskole? Ja, en medieskole, det er målrettet og lærer forskellige grupper af mennesker, hvordan radioen virker rent teknisk. Det vil sige at gå ud og lave optagelser i marken, det virkelige liv, livekoncerter, og gå hjem og redigere den om. Og lære principperne, hvordan den funktion virker. Er der kvalifikationskrav for at komme ind? Nej, det eneste krav, det er så til lysten. Medieskolens første kursus startede den 1. oktober og løber frem til december. Der kan vælges mellem 13 og 20 ugers kurser. Skolen har oprettet et samarbejde mellem Socialministeriet, Roskilde Kommunes Beskæftigelsesudvalg og Roskilde Damradio. Interesserede kan henvende sig direkte til Damradioen.